Hej YouTube og velkommen til den første film og den første episode af... Nej, det gjorde jeg ikke. Den første episode af Brothers. Det hedder vores flagship. Brothers. Ja, whatever. Ja, Jeg sidder og filmer med min Minecraft-bror, der hedder Pro Homer, som min YouTube-kanal. What? Ej, fedt. Nå, men det er det samme som min nye Minecraft-bror også hedder. Jeg bugger. Vil du bugge for mig? Okay, så bare vi. Vi starter en faction. Og vi skal mange meter væk nu. Skal bo op over jorden eller nede i huset med det. Altså inde i et bjerg. Okay. Okay, måske skal jeg lige skrue lidt ned. 9. Sådan. Så er det nogle sugarcanes. Hvor skal lyden være så høj? Den er stadig oppe. Ja, men jeg gider ikke. Det skulle ikke ligge nede nu. Ved du? Og jeg prøver at se det der sted, jeg har fundet Emil. Det sted, men det er tæt på. Cool. Jeg har fundet kul. Nu må jeg have det. Det er jo. Jeg har næsten lyst til at bare sige whatever og bygge det der. Men det gør jeg ikke. Nej. Nej, mig. Jeg skal bygge huset der. Det er et vildt fedt sted. Vil du tilbage mig lige? Nej. Kom nu. Nå, skal du være her? Nej, du skal herover. Så kan du hugge ind noget træ. Prøv lige så hvor meget træ der er. Jeg vil ikke have træ, jeg vil ikke have kul. Lol. Den bukketræ. Den bukker. Den bukker. Nej, den lager. Nej, den bukker. Er det ikke rigtigt, Mikkel? Den bukker. Ja, tilbage. Det er dig, tilbage til mig. Ja. Skrådstræk. Jeg ved ikke godt, hvordan man gør det. Ja. Okay, 3 sekunder. Hej og velkommen tilbage. Hvad, Mikkel? Hvordan kan du være hurtigere end mig? Det er fordi, jeg hopper, imens jeg løber. Okay, hvad? Bare hold den inde. Hvad skete der der? Jeg mister liv. Ja, det er jo Nej, det var dig, der mistede liv. Gris. Nå, det er fedt. Opdager du? Ja, jeg gør. Nå, du er da smart. Ja, Markus. Jeg er så snil. Magnus, jeg er væk. Jeg er lige foran dig med. Ja, men du er kommet for langt. Jeg skal lige have grisen. Jeg skal have kød. Du har sgu da kød. Jeg har 6 kød. Har du kun... Prøv lige at kigge. Prøv at se, du har 30 derovre, mand. Ja, men... Hvor er den der? Jeg er over en gris. Hvis du mangler kød, kan du få noget af mig. Ikke, jeg har 30. Men jeg mener, det er rødt. Hvad skal... Men hvis vi finder en hund, så er det vigtigt, at vi har nogle boner. Boner. Nå, nej, man kan ikke sove. Jo, man kan. Nå, ja, så skal vi være selv. Ja, men det er fordi, det er jo en amerikansk film. Ja, der er hvide for her. Du nakker den der. Hov, der er kul. Hvorfor har du sådan noget godt tøj? Det er det samme. Nej, noget godt udstyr. Nå, det er bare fordi, det er en anden tilstyr. Ja. Jeg har 4 forud, tror jeg. 4 forud. Jeg har 3. 3? Ja. Nu er jeg 5. Du har både... Piggy. Kan du ikke se det herfra? Jo. Hvor er du? Kål. Lad mig have kullet. Hvorfor det?
Fordi jeg skal være højt i mining skills. Det skal jeg også. Det var sgu ikke særlig meget kul. Nå. Jeg er 32. Ja. Har du 32? Ja. Jeg er 26. Nå. 4 flår. For vi skal kun have 2 ting. Og hvad så? Det er sjovt at have ude. Jeg tager det her. Kul. Det er mit kul. Ja, jeg tog mit eget. Jeg skal lige mus. Og velkommen tilbage, YouTube. Vi har lavet noget. Lol. Hvad er det? Nej, det var det ikke. Kom nu. Jeg har 9 jord her. Jeg vidste ikke, du var bag mig, så jeg begynder at råbe op. Kyllinger. Kul. Jeg vil ikke lige så godt have fået brug for det på et tidspunkt. Nu har jeg en stik og 1 kul. Og du faldt nok ned. Du vidste kun at tage dit liv, du. Nå ja, det gjorde jeg også. Original? Ja, også den er pisse irriterende. Ja, det kan jeg se. Ja. Kos. Jeg stoppede den. Hvad er det sådan noget? Kyllinger. Lol, prøv at se den der kylling. Hvad var det? Den er, jeg kigger på jer. Ja, okay, nu kunne den komme ud. Det var dansk liv. Det lå blomster. Fine gule blomster. Kan vi ikke bruge heroppe med? Hvad er det der? Kan vi ikke bruge det her? Shit, så. Zombie Hvad? med swords. Shit, jeg kommer til at tage mit. Nu fik jeg det der rå kød. Jeg har lige nakket alle sammen igen. Det kan svære. Nej. Her, Magnus. Nej, lort. Hvad sagde du? Jeg går lige ud. Hvorfor? Hold nu! Ej, hvordan kom du derover? Jeg gik, jeg lavede jo en sti. Ej, det var godt sagt. Og hvis der er nogen, der har set min gamle kanal, så kan I se, det der, den jeg spillede med før, men nu har jeg fået en ny. Men det er der nok ikke. Og hvad så? Jeg er ligeglad. I regner og hoppe, og jeg har nemlig ikke nogen lobby. Nej, helt seriøst selvfølgelig ned. Jeg skal have noget at æde. Vil du ikke give mig noget også? Nå! Jeg troede mig ind i virkeligheden. Nej. Jeg er sulten. Hvornår er du ikke sulten? Når jeg skal ud og køre. Magnus. Selvfølgelig. Undskyld. Så jeg får heroppe, hvis du nak det. Nak. Det ved jeg ikke, den tog du igen. Jo, det gjorde du. Nej, hvor lang tid? Kan du huske, hvor lang tid vi optager nu? Nej. Nå, men det bliver nok enden på første afsnit af den her episode. Vi ses.